Jeg hedder Winnie Bøge. Og hvad laver du? Jeg er hundeinstruktør. Jeg har mit eget firma, hvor jeg træner hunde og afholder konkurrencer og kurser. Jeg tror, den største ting, det er, at det kommer fra mig. Altså, det er noget, jeg kan lave, hvor og hvornår det skal være. Jeg behøver ikke hjælp udefra. Jeg behøver ikke andet end mig. Så det er noget, der er blevet en vane for mig. Altså, det er noget, der ligger i mig. Og så kan jeg jo mærke, at det virker. Så det bliver sådan en enormt empowerment, faktisk, at være stærk i forhold til det her. Mm, Det er mig, der er i ja. kontrol. Det er ikke ting, der sker hen imod mig. Det er mig, der sker. Det er mig, der lader det ske. Og hvor jeg har brugt mad i årevis til at berolige mig, selvom jeg måske ikke har, da jeg sidder og spiser og overspiser, har jeg måske ikke tænkt, at jeg skulle beroliges, men det er jo det, nervesystemet har tænkt. Og nu har jeg noget andet at sætte i stedet for. På mit arbejde som lægesekretær, hvor jeg har siddet, eller det gør jeg jo stadigvæk lidt nu, masser af patientkontakt, også i forhold til konflikter og i forhold til jamen, netværk, relationer, kommunikation, og få bragt nervesystemet til at være roligt, så jeg ligesom kan tage mig af det, jeg skal med kommunikationen. Så det ikke er mig, der bare Mm, buller afsted, og så sker der alt muligt igen imod mig, i stedet for det er noget, jeg selv gør. Så det kan bruges det kan bruges i alle situationer, og jeg har virkelig udvidet paletten i det her forløb. Ja, så man kan tage den her NSP-pakke, og så kan man sige, jamen nu vil jeg bruge den i det her. Altså det kan være i forhold til, hvis man har en konflikt med en veninde, eller et familiemedlem, eller hvis der er noget i forhold til ens arbejde, eller nu hvor jeg går selvstændig, og har alle de her tanker om, kan jeg finde ud af det, og alt det med regnskab, og alle mulige tanker, der kommer frem, så kan det bruges der også. Altså jeg bruger det meget mere nu i alle mulige andre situationer i mit liv, end i forhold til mad. har det været de penge værd? Ja, ja, det har det. Ja, det har det. Også mere end det. Altså, jeg havde ikke troet, jeg ville få det ud af det, jeg har fået ud af det. Det må jeg Okay. sige. Det er jo ikke et one size fits all. Det er jo skræddersyet, fordi det er jo dig selv, der laver træning. Det er dig selv, der fylder det i det, som du skal bruge. Så, Mm, så det er virkelig... jeg føler netop, det er skræddersyet til mig, fordi det er jo fuldstændig mig og mit liv, det har handlet om.